Jeg cykler ud på må og få, og det viser sig, at jeg kommer til et sted, jeg ikke har været før, og det er meget spændende. Det er Storby Safari. Semmelweis Lægeuniversitet, det ligger her. Og lige over på den anden side af gaden, der ligger Aussi Kalan Park Botanisk Have. Det her er det tidligere militærakademi, hvor officererne, der boede i KUF, de blev uddannet eller undervist til. Og det er jo sådan en sag her. Ungarn har jo stort ry for at være gode soldater, så Orbán skal passe lidt på. Her er et kæmpe hospitalskompleks. Hvor er det important persons? Der er kommet 15 motorcykler. Hvor er det important persons? De der fine Audi'er. Og det er altså en lang kortege. Hun ikke, det er noget EU noget. Men det, jeg var ved at sige, det var, at det her kæmpe hospitalskompleks, der vil være en 100 år gammel kæmpe, der står jo, der er masser af haver og parker og træer, platantræer her. Stik lige de der funkis bogstaver metro der. Jamen kæmpe all-round sygehus med alle afdelinger, psykiatri, urologi. Ja, politiet har virkelig de her skræmmefarver for alle pengene. Der er meget synlig politi. Jeg har set flere patruljer her.